Flere Skal de have biler, hvad? flere biler, flere biler. Okay, skal I have flere biler? Vi har så mange biler, vi slet ikke har råd til at leve. Bandekrig, bandekrig. Det er bandekrig, bandekrig. Det er bandekrig, bandekrig. Det er bandekrig, bandekrig. Ja, skal du have gjort noget ved den, som de andre ikke har? Nej, det skal være det samme, du. Sheik, er du sikker? Ja. Selvfølgelig. Kan jeg godt få det der røg der? Nej, det skal være det samme som de andre. Du skal tænke på, det er jo heller ikke mig, der betaler. Jack for det. Sidder den ikke fast? Kan du lige sige til dit venner, at vi skal komme over, så du lige kan få regning? Hvad sidder fast? Jamen, den glider jo rundt om, bare jo. Kasper? Ja? Jeg skulle hilse dig fra Lukas og sige, at du skal betale. Prøv lige regningen her på 90. Ja tak, jeg ventede på den regning, det bliver så godt. Både Steffen, han var så flink, så han lige betalte for ham. Nej, jeg betaler Steffen, næste gang. Jeg skal betale næste bil. Først betalte Nikolaj, nu er det Kasper, okay. Og så er det mig. Ja, ja, god dag. Det kan du også, Steffen. Jack Limo. Jack, jeg prøver, du skal lige parkere din bil ved siden af. Og så smadrer alle ind i jer. Fuck, det ser godt ud det her, mand. Jeg har et helt rum til mig op, Kasper. Så tager vi lige et til screenshot, ikke? De er blevet så fucking fine, de biler. Og det skal, husk, det skal være et Ferrari, Steffen. Ja. Ferrari, la Ferrari. La. 10 millioner per stykke. Ferrari, lad da være. Må hellere lige køre hen med dem. Flyt dit bil, Kasper. Det er mærkeligt at køre med. Den glider ikke mere så nemt. Nej, det gør den sgu ikke. Den er nemmere at styre, siger jeg, at køre ind i en lygtebil. Haha, ham der ikke kørte i en lygtebil. Fuck, hvor er de fisk, man. Fucking lækre, man. Ulvedreng. Du kan også se, den hedder Margit Rabbit. Og det er det logo, det er rettet, hedder Rabbit. Så er der Steffen. Skal vi ned og købe biler? Ja, så må vi se, hvad det bliver til. Så må du vælge den her gang. Jeg har ikke sådan en bil til sådan 3000. Ja. Du smadrer kæld. Ikke tunge. Det er fordi, jeg skal nok give et lille tilskud, hvis den kommer op og koster for meget. Nej. Nå, så du har altså penge. Jeg har 1,8. Ja. Nej, det var også bare for sjov. Vi skal have 3. Skal du med fedt meget fund, hvis du skal have Ferrari til 1,8? Nå, men så skal Steffen have 3 Ferrari'er til 1,8. Og en plads først. Så bliver man misundet så, ja. Steffen, han skal have 3 Ferrari'er og en tandbørst. Jeg har ikke råd til tandbørsten. Hvad er det, Kasper? Han får helt forvandet af, at den kører. Det er den farpilot, der er den farlige at køre, mand. Hvad så, homo? Hey, har du råd til en sandbørst? Hvad siger du, Kokos? Har du råd til en sandbørst? Ja, selvfølgelig har jeg råd til en. Det mangler en. Så må han da gå ned i supermarked og købe en, så. Jamen, han har ikke råd til, at han har købt 3 Ferrari'er, og så har han en råd til sandbørst. Han har lovet os 3 Ferrari'er, men han skal købe dem for 1,8 millioner sammenlagt, så han får så grim smag i munden af tissemanden. Nede ved forhandleren, og han er nødt til en tandbørst. Jeg ved, at Mentos, det kunne være godt. Ja, samtidig. Fy for satan, I er Mentos. Nå, jeg har ikke mere benzin på min, mand. Og det er derfor, du bremser sådan. Ja. Det er i hvert fald en bil hos, ikke, der er købt til os nu. Jamen, det ved jeg da ikke. Du må da gerne lige købe en Ferrari til mig også. Men ja, hvis jeg havde pengene, så ville jeg gerne. Jamen, så må du tage... Ja, du er nu i munden, jo. Skal vi ikke tage dem her og køre derned allerede? Jo. Jeg skulle bare lige have lidt benzin på. Egentlig, skal vi gøre noget? Vi samler alle vores penge, og så køber vi en bil. Og jeg skal selvfølgelig eje den. Og du får selvfølgelig lov til at køre den, når jeg ikke kunne. Men okay, for 3... for 3 dage siden, der købte jeg lige også en Passat Bulldoom. Den koster jo selv ikke noget. Jeg har en Ferrari FXX kød. Egentlig, jeg forstår ikke, hvorfor du køber dem så dyrt. Altså, du kan jo snildt forhandle dem meget ned. Jamen, det gider jeg ikke. Du køber sgu ikke en bil til 7 millioner, du kan få den for 4. Det er fordi, at Andys karakter er lesbisk. Så hun hedder det. Hold nu kæft, mand.
Undskyld, bilforhandler, er du nødt til at sætte prisen op, fordi jeg er lesbe? Nej, du er den skidt bilforhandler. Hvorfor er bilforhandleren død? Hvad for en? Bilforhandler har brækket benene. Vi skal have sådan en bil. Kan du høre mig? Sådan en, der har fire hjul. Fire hjul. Du har mistet meget blod. Nu er politiet her, dem har vi ikke brug for. Og nu kommer den læge. Han kommer i sin læge. Kom nu. Get to the chopper! Get to the chopper! Jeg tror ikke, han har... Jeg tror ikke, han har certifikat til den der helikopter der. Han flyver godt med kort. Hallo, vi er her. Det går jo frem og tilbage. Det her er hende, læge. Man kunne da godt skynde sig lidt med. Hjælp, jeg sidder, jeg sidder fast. Hende, det er her er hende, læge. Løbe, løbe, løbe. Halløj, halløj, dreng. Det er ham, som du ligger nede på jorden. Han ligger der, og I siger, han har brækket benene. Ja, han har brækket benene, det så jeg. Ja, det kan jeg også godt se. Ja, jeg kan godt se benene, det er brækket. Det skal lige gøre noget ved. Ja. Hvis jeg finder en pind og noget tape, kan du så lave hans ben? Nu vil jeg tror, I bruger lidt mere moderne metoder. Nå ja, det er gaffatape, de bruger i dag. Nå ja, de bruger en gaffatape og kulfiberpinde. Og så er der sådan en fin hul heroppe i toppen, man kan indsætte pinden. Og så skrue den ned i benet. Ja, vi bruger puslige benposer, så det har han lige fået på. Det var da gode ting. Ham med hjelm, skal få... han ikke gå væk. Han skal ikke hjem. Så vi kan få ham ind og få givet ham gips på inde på skadestuen. Ej, han skal sælge jamen, biler ind, han skal... hvis jeg ikke skal have hjelm på, så bliver du nødt til at lige at hjælpe med at hive den af. Hvis vi lige får dig over i helikopteren, så får vi dig på hospitalet og givet dig gips på benene. Du skal så slå mig. Kunder. Hvordan der? Her bilforhandler. Tak. Kom med, hvis I vil. Bilforhandler, du skal lige skynde dig tilbage, gør? Vi skal købe flere biler, du ved. Så ved jeg ikke, om her politimand han lige kan passe på bilerne, indtil vi lige har fået givet dem gips på benene. Kan I ikke bare lige vente i 5 minutter, tror jeg? Tror ikke, det er noget problem. Han har fin overvågning heroppe, er klar over. Så tager vi ham lige med. Jeg skynder mig at komme tilbage til jer. God bedring. Det er godt, du går og bliver forhæret. God bedring, bliv forhæret. God bedring, bliv forhæret. Bliv forhæret. Abdullah, det er min grøntale. Hvor kæft mig godt, mand. Nej, det er ikke min. Vi har kørt ikke i den her ned. Hallo, Abdul. Hvad skete der for Hygrum 5 lige pludselig? Abdul. Ja, hvad så, Sjæk? Den radio der, du ved. Bliv forhæret. Bliv for helvede! God bedring, den bliv for helvede! God bedring, bliv for helvede! Nu kan du finde ud af, hvad du finder en bil, du vil køre til os. Jeg tænkte lidt over det. Jamen, jeg ved ikke, hvad valgmuligheder der er. Der er en Ferrari. Lad Ferrari, eller en Ferrari 812. Jeg vil gerne bære mig en... Hvad skal jeg den? Den må I ikke købe. Jeg kan godt have den her. Den der. Ja, Steffen. Ja. Ja. Jeg vil gerne have en Bugatti. Men I kan ikke købe den der fra Ferrari, der fik den der, det går under chefen. Hvad for en bil skal jeg købe til os? Bliv ikke ind der med en Bugatti. Det ved jeg faktisk. Jo, men det bliver i vores drømme, hvis det er en Bugatti. Okay. I woke up in a new Bugatti. Man, kan man købe en Fiat eller en Mazda? Eller en Kia? Køb en Mazda 323, så skyder jeg dem foran alle andre. Så skal vi have sådan en. Tre af dem! Tre af dem, tre skud. Martin henter bil for her, så vi kan købe dem biler. Det var venligt af ham. Det kan jeg godt lide. Hvad skal jeg have? Vil du lige høre på mig? Vi skal have tre stykker igen. Prøv at være stille. Abdul, nu er det mig, der snakker. Undskyld, Sjæk. Ja. Du ved godt, at den første bil, vi har købt, det var sådan en Volvo. Og så købte vi så sådan en, eller hvad var det? Hvad var den anden? Hvad hed den? Golf. Golf, ja. Golf. Har du sådan en lignende bil? Altså lignende prisklasse? Fordi jeg har ikke råd til tre Lamborghini'er. Omkring de sådan, der ved, fra 1 kron til 100.000, eller hvad? Ja. Ja, vi er oppe i 100.000, du. Jeg er ked af at sige det, men I kan nok først få dem i morgen, fordi ham, der skal bestille dem hjem, han er gået til ro op i hovedet, så jeg kan lave en bestilling på, så de er hjemme til jer i morgen. Okay. I morgen aften, cirka. Hvis det er i orden med jer. Ja. Shit. Ja, det kan jo ikke være anderledes, så. Nej, der er ikke noget godt ved det. Vi kan lige gå om og kigge, hvad vi har. Jeg kan også godt hjælpe dig lidt med de penge, så vi kan få en lidt dyr bil.
Ja, dyr. Hvordan tænker du med dyr? Sådan lidt mere end de der 30-40-50.000. Jeg ved ikke, om sådan noget som BMW, det er noget for jer. Hvad er det for en? Hvad koster den? Jeg kan... Nej, min bil er her ikke mere. Hvad hedder det? Jeg kan løbe hen til garagen og så finde min, så kan I få lov til at se den. Okay, men du kan ikke huske, hvad den hedder? Jo, den hedder BMW 323C. Åh, det er den der kompakt, den er ikke så pæn. Nå. Alle, der hedder CD kompakt, den har sådan en lille firkantet numse, den er ikke så pæn. Nå, godt nok de stramme bukser på. De sidder godt. Det du godt kan lide. Man kan se, han strammer ballerne. Nu kommer den læge derhen igen. Han flyver altså ikke særlig godt. Jeg vil garanteret bestille en ny helikopter. Fra side til side. Ja, der har jeg måske tre biler, jeg tror, der kunne passe jer. Mhm. Du siger bare til. En BMW i30 til 130.000, som kører 170 plus. Og så har vi en Volvo, den jeg viste, den første Volvo jeg viste jer. Den der til 130 der, har du en vi kan se? Nej, det har jeg desværre ikke, men jeg kan finde et link på Google, som I kan se. Så havde jeg også en tredje bil, Volkswagen Beetle, tror jeg den hedder, til 45.000, som kører 100 km i timen med en stophastighed. Er det den gamle eller den nye Beetle? Det er en veteran. Oh! Det er den gamle Bobbe. Det er den gamle Bobbe. Ja, yeah, man. Den skal vi da have. Den kan jeg næsten rende ud. Ja. Hvad siger Gud da? Skal vi så ikke bare sige, at jeg kontakter jer tre på appen der Discord i morgen aften? Jo, selvfølgelig. Jo. Vi kan godt prøve. Jeg skriver lige til jer, at det er mig, der har været med til at sælge biler. Ellers er der flere biler, I skal bestille, hvis nu det er, fordi at, så vi kan få dem hjemme også samtidig. Ja, Martin, han spørger, om du har nogen, der er tre hjemme endnu. Går det der med at give biler lidt til hinanden? Går det lidt på tur, eller hvad? Ja, det gør. Ja. Det skal det også være til en gang imellem. Jeg ved ikke, hvor mange vi har den der. Jeg tror, det er den eneste bil, vi har på lager lige nu. Kan vi ikke bare vente til i morgen, eller hvad? Ja, der er andre biler, vi skal have bestilt. Nej, jeg tror næsten, jeg har 450 biler efterhånden. Så lad os komme op på 451. Åh, ja. Selvfølgelig. Er du okay der, Shabab? Ja, det var lidt langt. Vi er i 200-300-klassen. I fart eller pris? I pris. Begge dele, ja. Det kigger jeg lige på. Hvad der sker med dig, Abdul? Hvorfor du falder ned på mig? Hvordan gør han det? Jeg falder i din arm, det er trust fall. Kender du det? Hvordan fanden gør du det, Kasper? Hvad? Du falder. Ja, du falder næsten hver gang du hopper over den her. Den der, der er ingenting for mig. Hvad er sådan en SUV? Er det noget for jer? Er det ikke? Nej, der er ikke. Der står sådan en vogn på højkant her. For mig der falder du bare ud i luften. SUV-drengen, er det noget for jer? Ja, det, hvad hedder den? Hvad er det for en? Det er en Suzuki Giv. Lyder dyr. 150.000. 150? Kan vi også bestille dem hjem? Ja, skal jeg have tre af dem? Ja, ja. Flere biler. Okay, skal I have flere biler? Skal jeg have så mange biler, vi slet ikke har råd til at leve? Okay, det ved jeg jo ikke. Har du andre biler i den prisklasse? Kan man købe sådan en brandbil? Vi skal have hele VW-samlingen, du ved. En Golf 3, den koster 25.000. Og den skal vi fandme også have. Jeg vil også lige bestille tre af dem hjem. Og den... Okay, så I skal have tre Golf 3'er. Og I skal have tre Suzuki'er, og I skal have tre af den der Volkswagen. Yeah. Ja, det er rigtigt, men ikke hver. Forstår du? Nej, I skal have tre, ja. Har du andet med den der 100-200 prisklasse? Altså, jeg har en BMW i30, så er vi også ved at være de biler igennem. Er det nu det, der ved, hvordan den ser ud? Det er en gammel klassiker i en sedanudgave. Det er sæt med også en fræk bil. Den koster 130.000, og den kører omkring de 170. Og lad mig få tre af dem. Men ikke er der så flere biler, I skal have? Nej, jeg ved det godt. Så tror jeg også, vi har været det hele igennem, medmindre I er oppe i lidt dyre prisklasse. Jeg har snart købt det hele. Jeg tror lige, vi venter I til i morgen her. Jeg ved ikke, hvor mange biler. Så skal vi lige tjene nogle penge, så køber vi flere biler igen. Okay, så jeg skriver til jer i morgen, når de er hjemme. Det er bandekrig.